there. Here, ask her. Okay. De symptomer tyder ikke på nogen særlig alvorlig lidelse. Men selvfølgelig må vi gå det hele nærmere igennem. Og hvis de nu blot gør nøjagtigt, som jeg har sagt dem, så vil alt sikkert ordne sig til det bedste. Og så ser de her op igen om en uges tid. Og de tror, jeg kan blive helt rask, doktor. Det afgør de som sagt selv, kære frue. Det afhænger ganske af, om de overholder deres kur. Det kommer an på, hvor stærk de er. Når de er med mig, doktor Lind, så er jeg stærk. På gensyn. På gensyn. Kære frue. På gensyn. Farvel. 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 Værsgo. Goddag, doktor Lind. Jamen... Ja, det er min tur nu. Selvfølgelig. Værsgo, kære frue. Tak. Hvornår får jeg dig til at forstå, at det der er en fredet plet? Det er et konsultationsværelse. Ja, naturligvis. Jeg kommer også for at konsultere dig. Fejler du noget? Ja, i højeste grad. Jeg er rasen. Nå, du generer dig ikke. Behøver man at genere sig for sin mand? Sin mand? Ja, vi har da kun været skilt i 4 måneder. Ja, men så har jeg til gengæld heller ikke set så meget til dig i hele vores ægteskab som i disse 4 måneder. Det er charmen ved en skilsmisse. Vil du have en drink med? Jeg har konsultation. Den aflyser du for i dag. Hvad gør jeg? Jeg er rasende, og jeg rører mig ikke herfra, før jeg får en forklaring. Forklaring? På hvad? Må du ikke skulle ane det? Hør nu her, nu skal jeg sige dig en ting. Der sidder 3 damer derinde. Ja. Og her sidder jeg, og her bliver jeg siddende foreløbig. Og dig har jeg været gift med i 4 år. Hvor tids helt. Ja, det har du sandelig ret i. Nå, ja ja. Mine damer, jeg beklager meget, men jeg bliver desværre nødt til at aflyse konsultationen for i dag. Jeg har et meget alvorligt tilfælde herinde.